Hvordan var det at køre i Clio? Det var sjovt. Det var en sjov lille bil. Man skal bare vente sig lidt til at køre med flere omdrejninger og lidt gearskift, når det er lidt tilvænning. Kan du prøve at forklare, hvad er det for et valg, du står overfor med hensyn til, om du skal bruge den eller ikke skal bruge den til DM og så videre? Jamen altså, selvfølgelig skal jeg bruge den næste år, men om det bliver DM eller jeg beholder den anden, det er jeg ikke helt klar endnu. Jeg vil bare have sådan en lille bil, og nu har jeg fået sådan en. Jamen, hvorfor vil du have sådan en? Det er sådan en ønsker til mig. Så må de have købt sådan en.